Altså, hvis himlen nu åbnede sig over vores hoveder, og der kom en kæmpe guddommelig guddom ned, et ansigt eller et eller andet, eller en stor hånd, eller en stemme, der talte til os. Jeg er her. Nu skal I vide det. I behøver ikke at tro længere, fordi nu kan I få viden. Så vil den stærke Gud jo umuliggøre troen. Altså, det er det, der er paradokset med tro. Så snart vi får viden, så snart man siger, jeg ved, at Gud findes, så forsvinder troen jo.